Når du køber vaskemiddel eller creme, kigger du sikkert på emballagen efter de forskellige mærker. Er det her vaskemiddel allergivenligt, eller passer den her creme til ekstra følsom hud? Det samme kan du gøre, når du skal ud og købe en ny dyne eller en ny hovedpude. På etiketten her kan du se, hvilke mærkninger du skal være ekstra opmærksom på. Standard 100 by Økotex klasse 1 er din garanti for, at de nye dyne eller hovedpude ikke indeholder restkemikalier. Hos Ringsted Dun har vi valgt at certificere alle produkter efter de strengeste krav i klasse 1. Det vil sige, at de er helt uden skadelig kemi og kan derfor anbefales til børn under 3 år. Mærket Downerfresh Green Line betyder, at dunene i din dyne og pude er vasket og tørret på en hygiejnisk og en miljømæssigt forsvarlig måde. Det betyder endda, at de kan spores helt til producenten. De indeholder derfor ikke virus eller mikroorganismer, fordi vi opfylder både høje hygiejniske og miljøvenlige krav. Du skal kigge efter mærket No Mite, hvis du gerne vil undgå husstøvmider. No Mite er din garanti for, at uvelkomne gæster som husstøvmider ikke kan trænge ind i våret på din nye dyne eller hovedpude. Så kig efter de her mærker, hvis du vil være sikker på at få det bedste til dig og til en god natsøvn.